selvfølgelig Michael Graf. Og så er der 1-0 til FC København. Første gang, der bliver budt til dans i luften, der er Michael Gravgaard med det hoved, som vi har set ham med så mange gange. Og så står der altså 1-0 til FC København. End ikke spillet 2 minutter. God vending af Tiber Hutchinson. Lige går med til venstre. Og afleveringen der. Søren Pedersen, der satser. Santini-felt, prospekt det samme. Det er godt spark ind. Det er hans sæsonmål nummer 4. Martin Vingård. Det er følt, og det er lækkert. Det er Hutchinson, der trækker opmærksomheden, fordi han søger over i det område med bold på fødderne her. Og der er Søren Pedersen så lidt fanget ude af positionen, og Vingård her. De har ikke sat nok under pres, og så har han så god en sparketeknik, han finder der, hvor der er mest plads. Oh ja, det er en giftig aflevering, den der. Det er nærmest en assist til Andreas Cornelius. Meget, meget tjusket. Det er Bojers afslutning, og så bliver han altså også noteret for den assist, Pierre Bojer. En frygtelig, frygtelig fejl, men det er super godt sparket ind af Andreas Cornelius. Og lad os prøve at se den der. Det er jo en fuldstændig vanvittig forsøg på at spille bolden tilbage til midterforsvarende. Den mest farlige aflevering, man overhovedet kan lægge. En lille smule uheldig selvfølgelig for Randers, så bolden den bliver rettet af på Cornelius' afslutning, som vi ser her. Jesper Bækgaard i højre siden. Silberbauer er inde på midten nu. Santos rykker til forreste stolpe. Og der har vi Hoset over for Mikkel Rask. Og det bliver Hoset, og 1-0 til FC København. Han har været den bedste mand, synes jeg, her i kampen indtil videre for FC København. Og 34 minutters spil, og så giver de altså i mulighed her til FC København, som han denne gang ikke er i tvivl om, hvilken vej skal. Med den her, der kan Kåre nærmest bare kigge ud og så klappe af afslutningen, fordi det er godt sparket. Faktisk stående sparker han den ind. Postbæk. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.